grøn omstilling og klimaforandringer betyder alt og inkorporerer alt i vores samfund. Måden vi producerer på, måden vi spiser på, måden vi lever på. Løsningsmuligheder, jamen de er der. Videnskaben er der. Vi kan løse det her. Vi synes altså, at vi skal gå efter at halvere den animalske produktion i løbet af 7 år. Det her, det skal udvikles. Det skal spille sammen med en ny måde at spise på, en ny måde at producere på. CO2-afgift. Man sætter markedskræfterne i spil, men får et prissignal på CO2. Det betyder, at de virksomheder, der producerer grønnere, jamen de kan spare. Så har der igen været klimafolkemøde i Middelfart. Midt i en tid, hvor klimaforandringerne råber på politisk handling, og krigen i Ukraine har skabt en aktuel energikrise, havde Middelfart Kommune og Region Syddanmark inviteret til 3 dage med masser af debatter og workshops med overskriften Klimahandling sammen. Jeg mener også, at vi aldrig har haft så travlt, som vi har lige nu med at lave den grønne omstilling, og vi har brug for alle hænder. Så der er den værste tørke i 40 år i Østafrika lige nu, hvor 1,5 millioner husdyr, sidst jeg læste i avisen, er døde. På et eller andet tidspunkt bliver vi nødt til at sige stop og tage ansvar som borgere. Du producerer 70 kilo affald om måneden. Sammen med Jeg har forventningerne om, at folk kan inspirere hinanden. Altså, jeg er næsten lige skudt i gang, ikke også? Men jeg har allerede hørt masser af gode eksempler og gode idéer til, hvor man skal arbejde med klimaudfordringerne, både i kommunerne, men jo sådan set også blandt virksomheder, blandt borgere. Og det er jo det, klimafolkemødet dybest set handler om. Det er at udveksle erfaringer og idéer. Der er heldigvis mange steder, hvor man er begyndt for alvor at tage fat på klimaudfordringerne. Men i stedet for, at vi ved at se, at skal opfinde den dybe tallerken, så kan vi jo godt en gang imellem lige dele lidt ud af det. Det der med at få opstillet en kæmpe stor vindmølle, det synes vi alle sammen er rigtig god idé. Bare det ikke lige er i min egen baghave. Vi skulle gerne væk fra det der, man kalder, der er helt begreb for det, det hedder not in my backyard. Og vi skal virkelig gerne hen og vende det der på hovedet, som man sagde, yes, in my backyard. Sagde Middelfarts borgmester Johannes Lundsfryd, der åbnede klimafolkemødet sammen med forsker Sebastian Mernil. Og vi vil se ekstreme store regionale forskelligheder fra et område på kloden og til et andet område. Så jeg vil lede efter løsninger. Der som formand for FN's klimapanel har indset de klodens aktuelle tilstand, hvor de menneskeskabte udledninger af CO2 og andre drivhusgasser aldrig har været målt større end i henholdsvis 2019 og 2021. Og man kan sige, at hvis vi skal holde os under prisaftalens 1,5 graders temperaturstigning, jamen så har vi kun et vindue på omkring 300-400 gigatons. Indtil det er samlet set, og i år der udleder vi globalt set ca. 40 gigatons. Så kan man selv regne ud, hvor få år vi har tilbage, før vi passerer de 1,5 graders temperaturstigning. Og det er klart, det kalder jo både på handling, og det kræver, eller kalder også på altså, ny teknologi, opskalering af teknologi, ændringer i adfærd, mobilitet og så fremdeles. Og det vil sige, at altså, vi har rigtig, rigtig travlt, hvis vi skal undgå, at vi løber ud i en verden, der bliver markant varmere end det, vi har set i dag. Men ikke bare markant varmere, altså også markant mere ekstrem, både når det kommer til tørke og varmehændelser, skybrud og oversvømmelser og naturbranden. Så vi har altså vanvittigt travlt med at få reduceret vores udledninger og med at få fanget vores udledninger og med at få den gemt eller brugt inden for vores industri til andre produkter for eksempel. For det her er ikke kun en klimakrise, det er en omstilling til et bæredygtigt samfund. Så det jeg vil sige er, at det er også nødvendigt at udfordre systemet lidt, fordi vi har rigtig mange aftaler, hvor vi er lidt afhængige af, at der sker en teknologisk udvikling, og vi kommer i mål med 70% reduktion og ret tæt på 2030. Noget, der selvfølgelig fyldte en del i de mange debatter, var, hvordan vi nationalt kommer i mål med den danske klimalov, hvor vi skal reducere udledningen af drivhusgasser med 70% frem mod 2030. Et mål, der er taget hul på flere fronter, mest markant med udfasning af fossile energikilder, som kul, der skal erstattes med vedvarende energi fra både solceller og store havvindmølleparker, samtidig med at der er sat mange penge af til udvikling af nye teknologier, der skal opfange CO2, der så enten skal lagres eller genanvendes til flydende grøn brændstof til tunge lastbiler, fly og store skibe. Men da hverken de store havvindmølleparker eller de nye teknologier kommer til at fungere før end om 5, 6, 8 år, så er der også behov for mere kortsigtede løsninger.
Vi skal have langt flere elbiler for eksempel. Det ser ud til at lykkes. Vi har mange doblet antallet af elbiler på vejene i Danmark på grund af den bilaftale, vi har lavet, der sænker afgifterne. Det er rigtig godt. Så skal vi gøre noget også på den form for vedvarende energi, som man kan lave hurtigere. Det vil sige vindmøller på land, solceller på land. Der har vi også besluttet at firedoble kapaciteten inden for de år, der kommer foran os nu her. Og endelig så er det selvfølgelig klart, at mens vi er i gang med alt det der, som kan virke på den korte bane, så skal vi jo sætte gang i alle de ting, der skal hjælpe os på den lidt længere bane, blandt andet havvind. Det er vigtigt, at vi får langt flere solceller op i byerne. Altså der er et kæmpe potentiale, fordi vi har alle de her tagflader, vi har parkeringspladser, der kan overdækkes med solceller, så bilerne kan holde i tørvejr i skygge. Der er masser af mulighed for i langt højere grad at have solceller, og det skal vi simpelthen sætte i værk hurtigst muligt, fordi det er den udbygning af vedvarende energi, som kan ske allerhurtigst. Når vi planlægger de her store havvindmølleparker, jamen så er det jo noget, som måske tager en 6-7-8 år, før at de bliver realiseret. Med solceller i byerne, der kan vi sådan set gøre det fra måned til måned. Det er, hvad jeg synes, den største udfordring er, det er faktisk i forhold til landbruget. Jeg synes, det er helt vildt at høre, at man skulle være et foregangsland ved at skrue drastisk ned på forbruget, halvere landbruget. Det er sikkert ikke engang nok, hvis det stod til Alternativet. Men vi er altså bare nødt til at omstille det, vi har nu. Det er det rene vanvid. Vi bruger 80% af vores landbrugsareal til at producere foder til husdyr. Sagde Enhedslistens klimaordfører Søren Ægge, der er en af de mange politiske debatter, også komme ind på et af de svære områder i dansk klimapolitik, hvor en stor andel af de danske drivhusgasser stammer fra landbruget, der med sine stærke interesseorganisationer i lang tid er gået fri for at levere deres andel til 70%-målet i 2030. Vi skal lave nogle yderligere indsatser, så Danmark kommer i mål med sin 70% CO2-reduktion. Og at vi også laver noget, der sker hurtigt. Og det er derfor, vi er kommet med det her udspil om at halvere den animalske produktion i Danmark. Fordi det vil have en meget stor positiv effekt klimamæssigt, biodiversitetsmæssigt, vandmiljømæssigt. Og det kan godt være, det lyder lidt provokerende, at man vil reducere sin animalske produktion, men der vil altså fortsat være husdyr i Danmark. Men det er nødvendigt for at være sikker på, at vi kommer i mål med vores klimamålsætning. Så bød klimafolkemødet også på andet og mere end de store, tunge og vigtige debatter. Jamen altså, vi er i gang med at lave en vegetar-taco. På en tur rundt på havnen kunne man for eksempel møde det ridende klimapoliti. Vi er på jagt efter klimasønder. Eller bedsteforældrenes klimaaktion i en stilfærdig protest mod naturgasprojektet. Baltic Pipe. Sådan. En gris, der bliver slagtet, så er det tre gange den vækstang her. Det er 240 kilo CO2. Og så prøv at gange det op med, at vi i Danmark har 32 millioner grise. Imens små og større NGO'er blandet sig med private virksomheder. Det gælder om at finde nålen i høstakken. For at vise, hvor svært det egentlig er at finde elektrikere til den grønne omstilling i dag. Der på hver sin måde byder ind med løsninger på vores allesammens klimaudfordring. Det er lokalt vand, så man ikke skal købe vand på engangsflasker. Kommer der vand? Så kan man fylde i sin egen drikkeflaske, det er fuldstændig gratis. Eller man kan købe en vanddunk her hos os. Sådan der. Ja. Okay, tak. Og fordi danskerne målt per indbygger hører til blandt de mest klimabelastende forbrugere i verden, så var der også fokus på, hvad man som almindelig borger kan bidrage med i hverdagen. Hvor mange af jer cykler til hverdag? Okay. Hvor mange af jer spiser vegetarisk eller vegansk?
At jeg ændrer min adfærd har jo ikke den store effekt, men at vi alle sammen gør det, har en stor effekt. Og man kan jo bare se på det forbrug, vi har i Danmark. Hvis hver dansker får brugt, som vi gør i Danmark, så vil vi have opbrugt jordens ressourcer allerede den 28. marts i år. Så det gør rigtig meget, men vi skal jo selvfølgelig have mange med, og det skal være mange handlinger, vi ændrer, før det gør en reel forskel. Det, der skal være klimaløfte, det er, at jeg ikke køber billigt pres. Jeg har tænkt mig ikke at købe noget nyt hverdagstøj, sagde Sofie Didriksen fra projekt Naboskab, der var overstyret på en debat om personligt ansvar i hverdagen. Noget, der måske er nødvendigt, men ikke nok, hvis man skal nå de nødvendige reduktioner i tide. Jeg tænker desværre, at vi bliver nødt til at have noget adfærdsregulering. Vi kan bare se sådan noget som priser har en kæmpe effekt på, hvad vi gør i øjeblikket. Og det handler om, at vi alle sammen vil gerne gøre noget, der er bedre for klimaet. Men det er svært for os at tænke så langt frem, fordi det påvirker mig ikke lige nu. Det påvirker måske nogle andre på lang sigt, at de her klimaforandringer sker. Men når der er noget, der påvirker os lige nu, for eksempel en høj pris, så har vi en større tilbøjelighed til at agere på det. Så jeg tror, at man vil komme rigtig langt med at starte med nogle prisreguleringer. Udfordringen er selvfølgelig, at folk skal stadig have et valg, hvis du gør det så dyrt, at man ikke reelt har et valg. Så vil du få rigtig meget modstand, og der er nogen, der vil tænke, der er ikke nogen, der skal bestemme, hvad jeg gør. Så det er sådan en fin balancegang. En måde at regulere forbrug og produktion er at indføre de CO2-afgifter, som blandt andet regeringens eget klimaråd har anbefalet siden klimalovens vedtagelse tilbage i 2019. Noget, som man først nu i 2022 har taget hul på industriens område, hvor der så også er taget særlige hensyn til blandt andet cementfabrikken Aalborg Portland, der er den mest CO2-forurenende virksomhed i Danmark. Jeg synes, de tog vældig, vældig meget hensyn til Aalborg Portland. Vi kan jo alle sammen være enige om, at der er ingen idé i bare at flytte industri ud af Danmark. Men jeg tror godt, man kunne have lagt overliggeren lidt højere for Aalborg Portland. Den aftale, regeringen lavede, det var jo grundlæggende bare det, som Aalborg Portland allerede havde bestemt for sig selv, inden de lavede aftalen. Og jeg synes altså, det er vigtigt, at alle mulige virksomheder og aktører og kommuner, vi skal altså til at stå lidt mere på tæer og ikke bare gøre det, vi tænkte var nok, da vi lavede planerne for 3-4-5 år siden. Siger EU's tidligere klimakommissær Connie Hedegaard, der som en varm tilhænger af CO2-afgifter, frygter, at historien med Aalborg og Portland vil gentage sig, når der lige om lidt skal forhandle CO2-afgifter med landbruget. Det skal kunne betale sig at investere i de nye, mere miljørigtige alternativ. Det skal kunne betale sig at lægge om. Og derfor tror jeg, det er helt afgørende, at der også er et prissignal for landbruget. Og ved du hvad? Hvis landbruget ikke kommer til at levere reduktioner, hvem er det så lige, der skal gøre det? Så skal industrien jo levere endnu mere, når vi skal nå målene i sidste ende. Og jeg mener altså, alle sektorer skal bidrage. Og derfor kan man jo bare håbe, at når nu de siger, at de vil forhandle en CO2-afgift for landbruget her i efteråret, så må man håbe, det bliver jo formentlig eftervalget, at så kommer det også på plads. Vi mangler det. Det, der er sket nu, det er, at vi gør det samme, som vi gjorde på industrien. Vi lader et ekspertudvalg vurdere, hvad er der egentlig af forskellige modeller, man kan gøre det på, og så skal det forhandles i Folketinget. Men det, jeg i hvert fald kan sige fra regeringens side, det er, at det skal være en stor del af løsningen, fordi det der med at skabe nogle økonomiske incitamenter, sådan at det bliver dyrere at producere sort og billigere at producere grønt, det er jo det, der skal gøre, at det faktisk også er en fordel for henholdsvis landbrug, industri og andre dele af vores samfund at blive grønne. Vi kan ikke blive ved med at samle underskrifter ind, når det bliver ved med ikke at virke. Når vi bliver ved med bare at få tomme ord fra politikere. Og imens der var klimafolkemøde i Middelfart, så fortsatte de igangværende klimaforandringer med voldsomme konsekvenser,
andre steder på kloden, hvor der ikke er de samme traditioner for politisk debat som i Danmark. Hvor især unge aktivister er blevet utålmodige efter resultater af den ellers ambitiøse danske klimalov. Billederne her fra en omfattende aktion foretaget af Extinction Rebellion, da de i maj måned prøvede at blokere broerne omkring Christiansborg. Altså, der blev gjort rigtig meget op til sidste valg, og jeg er virkelig respekt for alt det, der blev rykket for, og som vi rykkede politikerne på. Men den klimalov, der er blevet lavet, har jo vist sig at være tomme ord. Politikerne bliver ved med at udbygge den fossile infrastruktur, de bliver ved med at frede det animalske landbrug og den økonomiske vækst, og har ikke engang fundet de reduktioner, som de selv skriver om i loven. Og loven, den dækker kun for udledninger, der sker på dansk jord. Det vil sige, at alle udledninger i udlandet, som Danmark forårsager, det er ikke med. Og det er jo hele vores forbrug. Det er grunden til, at Danmark er et af de mest forurenende og udledende lande i verden. Det er på grund af vores forbrug, og det er slet ikke med i den lov. Så fra starten af, så har den været fuldstændig ikke god nok. Vi styrer bare mod en fremtid, der ikke bare er forstyrrende, men som er ekstremt voldelig. Altså, hvor folk kommer til at... folk allerede nu dør. Sagde Ida Nikolajsen fra Extinction Rebellion, da hun i Middelfart holdt oplæg om behovet for mere aktivisme i den danske klimakamp. Vi har vidst, at der foregår en klimakrise i over 30 år. Vi har gjort alt som fællesskab, som menneskehed. Vi har samlet underskrifter ind, vi har lavet konferencer, vi har skrevet læserbreve, og jeg ved ikke hvad. Vi har holdt masser af normale demonstrationer. Og nu står vi faktisk i en situation, der er så alvorlig, altså en katastrofe, som allerede er ved at udfolde sig. Der er den værste tørke i 40 år i Østafrika, hvor folk allerede dør og bliver fordrevet fra deres hjem. Det er ikke for sjov, at vi har brug for, at folk faktisk bliver mere aktive og ikke bare går til normale demonstrationer, men engagerer sig i demokratiet med den gamle demokratiske metode, som er fredelig civil ulydighed. Altså, hvor man bryder loven på meget fredelig vis for at presse på for handling. Med udsigt til Lillebælt kunne man i Middelfart se en skulptur af en spidet isbjørn på toppen af en graf, der viser ophobningen af CO2 i atmosfæren. En skulptur, der blev skabt til klimatopmødet COP21 i Paris i 2015. En skulptur, hvor grafen i dag burde være 65 cm højere, svarende til at ophobningen af den CO2, der forårsager den globale opvarmning, er steget med 13% de sidste 7 år. Så sidste spørgsmål i denne omgang må være, om der i en tid, hvor der også er udsigt til, at flere europæiske lande går tilbage til blandt andet kul på grund af konflikten med Rusland, stadig kan mobiliseres en optimisme om at skabe de nødvendige reduktioner af drivhusgasser, inden de igangværende klimaforandringer kommer ud af kontrol. Altså, vi har i dag stor viden omkring teknologier, der fungerer, og den kan man selvfølgelig opskalere i et vist omfang, men det er ikke nok. Altså, vi skal også forske og udvikle nye teknologier, se på nye sammenhænge og nye muligheder, og vi skal kigge ind i adfærd, vores adfærdsændringer. Så der er mange ting, som vi skal gøre på en og samme tid, for netop dels at nå vores eget nationale mål på de 70% reduktion mod 2030, men jo altså også i et større omfang, og måske endnu vigtigere, se hvordan vi får verdenen med til at omstille sig mod stigende reduktioner af drivhusgas. Jeg er optimist, og jeg synes, vi har vist i Danmark, man kan gøre mange gode ting, også på en måde, så vi ikke bliver et dårligere land, og det ikke bliver et fattigere land af det, men det faktisk er godt for Danmark også, det skaber arbejdspladser, det skaber renere luft og alle mulige gode ting at sige. Men når det er sagt, så er det også alvorlige tider, vi lever i. Vi står i en biodiversitetskrise, vi står i en fødevarekrise, vi står i en usikker situation på grund af den sikkerhedspolitik, vi bliver nødt til at føre lige nu med Putin, der er gået ind i Ukraine. Så det går i den rigtige retning på mange områder, men der er godt nok også mange udfordringer, hvilket jeg synes betyder, at vi bliver nødt til at rykke sammen, også i Europa. Og derfor, vi skal gøre meget i Danmark, og vi skal gå forrest, det gør vi også. Men vi skal også satse på at arbejde sammen med andre europæiske lande om de her løsninger. Der er plads. Klimavenlige køretøj passerer. Der er plads. Vi er på jagt efter klimasønder.